I had that purple. Oh, I thought I'm slapping him. Scared of him. Var det en zombie eller noget? Jeg har runet alting. Shit. What do I do? Nej, jeg har ruineret alting. God damn it. Jeg har ruined alting. Military backpack, den er fucking ikke. It's rather bred. Oh my god. Jeg hører en. Wow. Wow. Jeg ved ikke hvorfra. Mærket ligger her. Nej, så var han på min side. Hvorfor er jeg så uheldig? Er du dum? Så får jeg bare M4 og alt muligt.